Herre, jeg takker dig for huset. Tak. Jeg vil takke dig for, at du er hos mig. Tak. Jeg beder til, at jeg også må blive mor. Var der noget, der dukkede op? Det skal nok komme. Vi er her alle sammen. Vi er her alle sammen. Dagens glædelige nyhed. Der er en, der har responderet på vores annonce. Du skal ikke være her. Sjovt. Jeg havde altid forestillet mig, at Hannas lillebror også ville være fuld af lys. Vi har brugt lang tid på at nå hertil. Det går ikke, det kommer her og bringer ham ud af balance. Jeg prøver bare for at hjælpe dig. Fordi jeg savner dig. 2. Vil du virkelig gerne hjælpe mig? 3. Så forsvind af helvedes til. Nu kommer jeg. I Grønland er der den her myte om en kvinde og en mand. Hver nat kom han til hende og elskede med hende i mørket. Kvinden blev forelsket i manden og ville vide, hvem han var. Jeg går der til en eller anden for Maria i sin syge fucking seng. Du skal hold ud, når du gør det.